Hej, mit navn er Anton. Jeg er 17 år. Jeg går på Grundtvig Byg, og jeg søger en møbelsnedkerplads på Grundtvig 2. Jeg synes selv, jeg er ret kreativ og tålmodig og har sans for detaljer. Og det synes jeg, man kan se ved, at jeg i min fritid godt kan lide at tegne og lave t-shirts. Jeg printer t-shirts. Ja. Og i min fritid der laver jeg også ret meget med boards, altså skateboard, surfboard, kitesurfer ret meget. Så om vinteren så kan jeg godt lide at stå snowboard. Jeg synes selv, jeg er pålidelig, ansvarsbevidst og selvstændig. Og i hvert fald lærernem. I min fritid fra 7. klasse har jeg også arbejdet på et maskinværksted, SM Industries hedder det, der ligger her i Østerstarup, hvor jeg bor. Da jeg arbejdede fra 7. til 9. klasse, var jeg nødt til at stoppe, fordi jeg skulle på Roer Efterskole på surflinjen. Hvorfor lige møbelsnedker? Jeg har været i 9. klasse praktik som tømrer ved Mikkel Juler, ABS, hvor jeg tog del i tømmeropgaver såsom gipsarbejde og opsætning af loft og isolering. Og her i oktober var jeg praktik som snedker hos Bæk og Madsen, hvor jeg både udførte møbel- og maskinsnedker i opgaver i form af walk-in closet og butiksinventar. Og jeg kan godt lide at arbejde med detaljer, og derfor er jeg ret sikker på, at møbelsnedker vil passe ret godt til mine interesser og kompetencer. Hvorfor skulle I vælge mig? Jeg er en glad dreng, der brænder for at være kreativ, og jeg elsker at skabe noget med mine hænder fra idé til produkt, ligesom jeg har gjort med min far, hvor vi har tegnet køkken og lavet bordplade. Jeg kan godt lide at nørde detaljer, og jeg elsker at lære nye ting. Så ja, det var lidt om mig.